Er vi overhovedet skabt til at arbejde? I stenalderen, der jagtede vi en mammut eller to, samlede lidt planter. Det var det. Færdig arbejde. Resten af tiden slappede vi af foran bålet og ventede på, at fjernsynet blev opfundet. Så hvad er problemet med at være arbejdsløs? Der er flere grunde til, at vi har et arbejde. Det giver os mad på bordet og penge, så vi kan eksistere. Gennem arbejdet har vi daglig social kontakt med andre mennesker og en følelse af at bidrage til samfundet. Et af de første spørgsmål, hvis man kommer til at sidde ved siden af nogen, man ikke kender, det er, at man spørger, hvad laver du? Og det indrammer jo meget godt, at det betyder meget for os, hvordan vi opfatter andre mennesker, hvordan vi opfatter os selv. Og derfor er arbejdsløshed jo kan være et meget, meget stort socialt problem. Udover det økonomiske, har jeg noget at leve af, hvad min levestandard føler mig indenfor eller føler mig udenfor. Alle vil gerne være med. Der er simpelthen ingen, og der er især ikke unge, som ikke har nogen drømme og forestillinger om, hvad de gerne vil være. Når vi er små, er der altid smarte voksne, der spørger, hvad skal du så være, når du bliver stor? Come on, jeg er 2 år gammel, jeg sviner, når jeg spiser, jeg tror bananer og går med nattøj. Jeg er glad, hvis bare jeg har smidt blæen, inden jeg skal starte i skole. Jeg kunne godt tænke mig at være politi. Jeg kunne godt tænke mig at være jordmor. Jeg vil gerne være dyrepasser. Jeg vil være ballerina. Skuespiller, popsanger, ballerina, astronaut, prinsesse. Ambitioner, det har de små greb. Projektbørn. Men hvorfor er der aldrig en, der siger, jeg vil være arbejdsløs? Jeg vil gerne være arbejdsløs. De ved jo ikke, hvad det vil sige at være arbejdsløs. Jeg ved det ikke engang. Hvad er man så? At have et arbejde, det er simpelthen identitetsskabende for mennesker. Identitet i arbejde, det er jo vigtigt for de fleste mennesker. Vi forbinder meget med vores personlighed, vores position osv. med arbejde. Derfor er det så vigtigt, at vi får alle med på arbejdsmarkedet. En undersøgelse har vist, at de fleste danskere ville arbejde, selvom de ikke fik penge for det. Arbejde handler altså ikke bare om at tjene penge. Det handler om at være noget i kraft af sit arbejde. Og man bruger arbejde til det, der hedder selvdannelse. Man udfolder sig. Og der må man sige, at man er arbejdsløs, ja, så afskæres man ikke bare fra sociale netværk, men afskæres også fra en udvikling, som hedder en personlig udvikling, og muligheden for at udvikle sig personligt. Okay, når man arbejder, så er man noget. Arbejder og identitet hører sammen. Man har selvtillid, et fællesskab, status. Det er ikke verdens bedste scoretrick at sige, jeg er arbejdsløs. Der har altid været folk, der ikke kunne få et arbejde. Nogle gange har der været mange arbejdsløse, og andre gange har der været få. Men hvorfor opstår arbejdsløsheden? De arbejdsløse er selv ude om det. De vil bare udnytte systemet. Fisten af på sofaen. De er for kræsne. Der er altid arbejde nok til dem, der vil arbejde. Sådan har den udbredte holdning til arbejdsløse altid været. Lige indtil man selv blev arbejdsløs. Der er mange grunde til arbejdsløshed. Men den vigtigste har altid været økonomien i samfundet. Gode og dårlige tider. Også kaldet konjunkturer. En af de værste konjunkturnedgange var i 1930'erne. Tusindvis af virksomheder lukkede. 100.000 blev arbejdsløse. Da krisen var værst, var arbejdsløsheden på over 30%. I 60'erne gik det godt. Så godt, at der faktisk var mangel på arbejdskraft. Derfor blev kvinderne, der ellers havde gået og passet hjemmet, sendt ud på arbejdsmarkedet. Oliekrisen i 1973 stoppede de gode tider og skabte en økonomisk nedgang, der førte til stor arbejdsløshed, især i 1980'erne. Ned med ledigheden, så forbyd dog den arbejdsløshed. I 90'erne begyndte det igen at gå den rigtige vej, og i de senere år har vi haft god økonomi og lav ledighed. Men selvom økonomien er god, er der stadig arbejdsløshed. Det skyldes det, man kalder strukturarbejdsløshed eller ubalance på arbejdsmarkedet. Det handler om, at de arbejdsløse ikke kan udføre de jobs, der er ledige. I Danmark har vi nu en situation, hvor vi mangler arbejdskraft, selvom der er over 100.000 arbejdsløse. Okay, forklar mig lige det sludder en gang til. Hvordan kan der være mange arbejdsløse og samtidig mangel på arbejdskraft? Hvis man kigger på ledigheden i dag, hvor vi stadigvæk har
mange ledige, selvom vi jo snakker om, at arbejdsmarkedet har det godt, og vi har lav ledighed, så er det problemer med kvalifikationer. Altså de kvalifikationer, de ledige har, de matcher ikke de kvalifikationer, de virksomheder, der mangler arbejdskraft, leder efter. Udover manglende kvalifikationer kan arbejdsløsheden også skyldes udflytning af arbejdspladser, regionale forskelle med arbejdsløshed i et område og mangel på arbejdskraft i et andet, og at mange hvert år skifter arbejde og er kortvarigt ledige på vej til det næste job. Vi befinder os lige i en højkonjunktur, og det betyder jo, at der er rimelig efterspørgsel efter arbejdskraft. Men den, man har til rådighed, er ikke alt sammen nogen, der passer lige præcis til det der. Og så får man jo en diskussion, der hedder, skal akademikere til at dele aviser ud, for eksempel? Men spørgsmålet er, hvordan får vi folk i gang? Er det den her? Eller er det den her? På arbejdsmarkedet har man i mange år diskuteret, hvordan man bedst bekæmper arbejdsløsheden. Skal staten sørge for, at der bliver skabt jobs ved, at den ansætter folk og bygger broer og børnehaver? Eller skal de arbejdsløse presses til at være mere opsøgende ved, at reglerne bliver strammet? Når man er arbejdsløs, så har man godt nok masser af tid til at spille PlayStation eller Powershop. Men man har jo ikke nogen penge. Hvis du har et arbejde, så har du råd til alt det, du ikke har tid til. Hvis du er arbejdsløs, så har du tid til alt det, du ikke har råd til. Det stinker. Der er en meget, meget stor sammenhæng mellem uddannelse og arbejdsløshed. Muligheden for et ungt menneske, som er interesseret i at få noget uddannelse og komme ind på arbejdsmarkedet, de er ret gode. Men hvis ikke man får uddannelsen, så kan man komme i klemme, og så kan det være meget dystert. Arbejdsmarkedet vil i fremtiden stille større og større krav til den enkelte om kvalifikationer og evnen til at omstille sig og lære nyt, så vejen til ønskejobbet går gennem bedre uddannelse. Var jeg okay? Kom nu, sig det helt ærligt. Jeg kan godt tåle at høre det. Var jeg god nok? Du er fyret. Har du ikke en PlayStation, jeg må låne? Ud.